Programmet er præsenteret i samarbejde med JetTrade og Wiley X. Jeg hedder Felix Schmidt. Jeg hedder Anders Mundelin. Det her det er Vind i sejlene. I dag skulle vi måske lige skifte titel til Benzin i blodet. Det kommer i hvert fald til at gå rigtig stærkt på vandet i dag. Hej Diana. Hej Felix og Anders. Ja. Tak fordi du vil mødes med os her på dette pragtfulde sted. Fantastisk location. Ja, det er det virkelig. Ja, fedt. Og endnu også tak fordi du har lyst til at komme ud og lege lidt med os i dag. Det er jo lidt noget andet, vi skal, end vi ellers har beskæftiget os med i vores programmer. Nok lidt flere knop, ikke? Tænker jeg. Jo, mange flere knop. Vi skal ud og sejle på vandscooter. Men inden vi skal det, så skal vi lige have en snak om, hvad i alverden en vandscooter egentlig er. Ja, det er i hvert fald ikke en jetski. Nej. Og det er det, jeg gerne vil have helt sikker på, at vi har forstået, at en jetski er en enpersoners fartøj med et styr. Ja. Det er en totaktsmotor, og det er sådan noget, der støjer, og egentlig burde den være ulovlig her i Danmark. Siden 2006 har vi ikke måttet sælge dem. Nå. En vandscooter derimod, det er en 3-personers fartøj, også nogle gange 2-personers, med en 4-taktsmotor, som er C-godkendt og opfylder alle kravene til støj og miljø. Okay. Vandscooter, det er det, vi koncentrerer os om i dag. Men det er jo også noget af det, som danskerne lidt har set sig sure på. Desværre så er der nogle få, der ødelægger det for alle os andre, der godt kan finde at sejle ordentligt. Man kan sidestille en vandscooter lidt med en motorcykel. Forskellen er bare, at på en motorcykel, der forbyder du dem ikke på bestemte strækninger på nogle veje. Det gør man så på vandscooteren desværre. Så det vil sige, at der er altså steder i Danmark, man slet ikke må sejle vandscooter? Yes. Og hvad definerer sådan et sted? Et Natur 2000-område. Men der må du godt sejle igennem med en speedbåd og motorbåd og alt det. Sejle med alt andet. Alt andet end vandscooter. Og hvorfor er det sådan? Ja, det er en søfartsstyrelse, tror jeg, og politikerne. Og så er der lidt jantelov over det også, tænker jeg. Og så har der været nogle ulykker, som har fået meget medieopmærksomhed. Yes. Ikke? Jo. Og det er jo blandt andet også de ulykker, der har gjort, at man i dag skal tage sig et vandscooter-certifikat. Yes. Det er ikke nok med et speedbådscertifikat, du skal tage et særskilt vandscooter-certifikat, når du har taget dit speedbådscertifikat. Yes. Og i virkeligheden det, man skal lære, når man er ude og tage sit vandscooter-certifikat, det er faktisk, at man skal vise, at man er i stand til at styre sin vandscooter. Fordi det er det, der har været problemet med alle de ulykker, der har været, at der er nogen, som ikke har sat sig ordentligt ind i, hvordan en vandscooter fungerer, og så kommer til at sejle ind i nogen. Yes. Det er jo faktisk klassikeren, for det er jo den, der driller, ikke? Det er jo netop, at man skal give gas, når man egentlig skal dreje. Nemlig. Og folk de glemmer det, så sidder man og så tænker jeg rykker til i rettet, og så sker der ikke skid. Altid gas, og så kan du få den med rundt. Men det er det, man skal kunne for, at man får sit vandscooter-certifikat og kan komme ud og sejle de få steder, hvor man så rent faktisk må sejle i Danmark. Ja. Et af de steder, det er her. Det er jo egentlig en af de billigste måder faktisk at komme ud på havet på, med en motor i hvert fald. Ikke? Hvor starter vi, hvis man gerne vil have en god en, men stadigvæk i starten? Omkring 100.000, så har du en god, stabil vandscooter. Man kan også få nogen, der hedder Spark, som koster 80.000, men de er lidt mere ustabile i det. Så det er mellem 100 og 200. Kan vi kalde en vandscooter rent legetøj? Det vil jeg ikke kalde det. Altså, vi sælger meget til familier, som bruger dem til at trække vandski og wakeboard, men også til at sejle ture. Folk bliver rigtig overrasket over, hvor store de egentlig er. De er alligevel 3,70 meter i dag, ikke? Men det er jo også det, altså jeg har jo haft begge mine børn med ud på vandscootertur, ikke? Og vi kan sagtens sidde 3 mennesker på den, og altså hvis man skal kigge på sådan nemhedssiden af det, så er det jo meget nemmere, end at du har en båd. Fordi du har den bare på traileren, bakker den lige ned i vandet, og så er du sejlen, ikke? Ja, præcis. Ja. Og vil du lege, så smider du vandski bagefter, og skal du på hyggetur, så tager du madpakken med i kassen. Og så afsted. Præcis. Ja. Altså du siger, den har 300 hestekræfter den ene? Ja. Hvor hurtigt sejler sådan en? Topfarten er 124 km/t. På vandet? Ja. Det er jo vanvittigt. Det er vildt. Jeg vil også sige, at det er sjældent, at jeg selv sejler så stærkt. Ja.
Jeg synes, omkring 70 km i timen, det er rigeligt til mig. Hvis du skulle af mystiske årsager ryge af, så mærker du vandet med den hastighed, ikke? det gør man. Jo. Det er også det, Man skal have respekt for det. Ja, præcis. Er der nogle gode råd til ligesom at komme godt i gang med en vandscooter, og også når man sejler? Hvad skal man tænke over? Altid have sko på, neopren underdel på og redningsvesten. Check. Og så selvfølgelig husk nøglen på vandscooteren, det kommer vi også til at kigge på. Den skal altså sætte fast i redningsvesten, sådan hvis du falder af, så slukker motoren. Ja. Hvad er det for nogle maskiner, vi skal ud på? Vi skal ud på en Sea-Doo GTX Limited 300 heste, og så en GTI SE 170 hestes. Hvor langt kan man sejle på en vandscooter, før den skal tankes op? Det er lidt tørstigt, når det er en 300, men en 5 timer sejlads vil jeg sige på en 170 hestes. Okay, Ja. fint. Ja, det tror jeg, det lige passer med i dag. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert fint. Ja. Hvad for en af dem tager du? Jeg tager den med 300 heste, for jeg har haft certifikatet længst tid. Kommer helt bag på mig, fedt. Men den anden er også hurtig. Ja, men bror, det er så fint. Det er simpelthen så sjovt, det. Det er virkelig, virkelig fedt. Og jeg har fået testet bremsesystemet. Man skal jo altid lige lege med det, ikke? Med, når man bakker, og den går bagud med. Jeg synes, der går helt sport i, sådan lige, og hvordan man lige kan vende den og dreje den og på en 25 og sådan noget. Det er mega fedt. Ja. Så er der det nøglesystemet Ja. med de 2 nøgler. Der er en learner key med 60 km i timen, og så er der en fuldfartsnøgle. Har I prøvet begge 2 indtil nu? Ja, jeg har prøvet at have begge to i. Ja. Jeg har i hvert fald sejlet over 60. Yes. Men learnerkeyen, den fulgte hurtigt hernede. Ja. Men den var god til en start. Det er den nemlig. Har du flere spørgsmål? Jeg synes, vi har snakket meget i forhold til, at jeg gerne vil sejle mere. Sådan her det, ja. Skal vi ikke? Men så sejler vi altså videre. Yes. Du kan vel tage noget kaffe eller noget dernede? Ja, det skal jeg gøre. gøre. Ikke bare sove. Ja. Tag en lur. Skal vi ikke bare sige, at vi ringer om nogle dage? Jo. Det er fedt. Det er fucking fedt. Jeg er helt oppe at ringe. Altså, vind i sejlen er blevet til vind i håret. Og vi har haft den sjoveste dag på vand. Til ingen penge. Skal vi ikke skifte vidt? Nej. Jo, det er det. Ja, men jeg er også ellers. Vi ses. Efter. Fremmer.